Bare er du fik det. Det kan være, det er derfor, jeg er så dårlig humør. Ja, det kan være, det er det. Ja, lad os køre. Ja, men vi har jo lavet det her, fordi vi gerne vil fortælle, hvad vi synes, der kunne ske i det øjeblik, at man er over det punkt, hvor at over, alle over 50 er vaccineret, og det er, at der kan være svage, der stadigvæk er udsat, og er udsat af folk, der ikke ved, at de har sygdommen, og som derfor smitter, og grunden til, at de får sygdommen, kan være, at de ikke er vaccineret. Hørte du, hvor mange kan, og måske, og det kan være, og hvad nu hvis, og sådan noget. Så den her risiko, han taler om, den er jo selvfølgelig til stede. Når man lever, så er der en eller anden risiko for, at man får en sygdom, og måske også dør. Men altså, det er jo folks eget ansvar, så man kan høre nu i det, han siger, at han er simpelthen så risikoavers. Han er så bange for bare den mindste flig af mulig risiko ude i fremtiden. Så altså, hvis den her mand, igen, jeg brugte eksemplet sidste gang med ham, Allan Randrup, ham der den også forfærdelige professor i mikrobiologi eller et eller andet retning. Der, altså, hvis den her mand, han skulle optimere efter ikke at få en tagsten i hovedet, så var han sådan en typen, der aldrig ville gå udenfor, og han ville forbyde folk at have tage på deres huse, eller i hvert fald at have tagsten. Han ville gøre sådan, at alle var tvunget til kun at have tagpap, eller bo i telte, eller et eller andet. Han er så nervøs for lige den her ene ting, fordi den har han stirret sig helt blind på, at han vil gøre hvad som helst, og ofre hvad som helst, for at ingen løber nogen risiko. Jeg tænker, han har ofret alt for at ligne sin kone. De har den samme farve trøje på, de har begge to hente, hugger nok hver sin side. Hvis han havde lidt mere hår ud over ørerne, så havde det været præcis den samme, Fritz. Det er sjovt, hvordan de ligner hinanden. De er fuld, de nikker også i synkront. Ja, og ja, altså, det er jo også lidt forkert at bare dømme folk for deres udseende. Men når jeg ser nej, de her to folk... Nej, jeg må gerne. Det er sjovt. Præcis, men når jeg ser de her folk, altså, min hakkebøfsdansker-alarm slår bare ud med det samme. Det er bare sådan, åh nej. De her mennesker, de mener bare nogle forfærdelige, socialdemokratiske, tåbelige, totalitære ting. Fordi de nok aldrig rigtig har oplevet risiko i deres liv. De er jo sådan en del af den der generation, der har lukreret rigtig godt på, at det er gået godt i Danmark, sådan op igennem 60'erne og 70'erne, og de har fået hus og børn og et sommerhus og to biler og et godt job og professorater og det hele. Så når der rammer et eller andet, som de får ind i hovedet, der skulle være farligt, så går de fuldstændig amokke. Og så er der ingenting, der er vilde nok til at kunne beskytte dem imod den her nærmest ikke eksisterende trussel. Men skal vi lade dem tale videre? Ja, lad os gøre det. Det er altså ikke bare... Det, at vi ser i København nu, hvor flere kommuner har måttet lukke ned, men det, at der kan komme udbrud forskellige steder i landet, afhængig af, hvordan den her immunitet, som vi nu skal til at opbygge, hvordan den udvikler sig. Og han siger, en immunitet, vi skal til at opbygge, der er jo allerede opbygget en rigtig stor immunitet i folket. Der er jo rigtig mange, der har haft covid-19, uden nogensinde at vide, at de har haft det. Det er sådan, at jeg var lidt sløj nogle dage, og så blev de raske igen, og nu er de mennesker immune. Så der er mange flere, der er immune, end de her tror jeg, for det virker som om, at de kun mener, at vi skal til at opbygge immunitet nu, og immunitet kan kun finde sted, hvis du får et prik i armen af vores magiske sprøjte, som staten i øvrigt bestemmer, om du skal have eller ej, også hvilket mærke du skal have, og hvis man vil have en anden på et andet tidspunkt, jamen så kan man godt vinke farvel til den. Ja. Ja. Vi kører. Bare lige for at skære det sådan helt ud på, hvem handler det om, at I gerne vil passe på? Mig selv. Ja. Vi vil gerne passe på de udsatte, og de, der af en eller anden grund ikke har så god immunitet. Så vi vil gerne have opbygget den her flokimmunitet, sådan at de få, som forhåbentlig få, som ikke er immune, at de bliver beskyttet, altså får den her passive beskyttelse, som man opnår ved flokimmunitet. Så lad os lige prøve at blive mere konkrete på de restriktioner, som I foreslår for de personer, der ikke vil lade sig vaccinere. De har blandt andet... havde man lyst... Altså, der er masser af det. Det er ikke noget med alder at gøre, men der er masser af spændende ældre mennesker, og jeg sådan tænker, man, de er seje at være sammen med. Jeg har også venner i 60'erne og sådan noget selv. Men vil du gerne have en øl med de her to? Vil du bare tro, at du vil dø af en anden nullermand, der triller ud af munden på dem og trumlede dig ned? Jeg ville nok miste min tålmodighed, når Marianne talte til mig. Tror du, hun ved du hvad? Jeg mener. Tror du, hun er vild i sengen?
Okay, nu går vi over det være, grænsen. Det kan være, hun kommer til. Det er fint nok at komme til, hvor de begge to har det samme hentehår. Men, nå, videre! Videre. Han er pligt til over for sundhedsmyndighederne at oplyse, at de ikke har valgt at lade sig vaccinere. De skal bære mundbind i alle de situationer, som vi bærer mundbind i dag. Oh, det vil jeg gerne. Jeg vil gerne være med til det med mundbind i alle situationer, som vi gør i dag, fordi jeg bærer aldrig mundbind. Og det er lækkert, hver gang, at man sådan finder en eller anden, man kan kigge i øjnene, og man ved, at han tænker noget, og så står man og kigger på ham som om, at man både er en, der gerne vil diskutere og slås, og så tænker han, det gider jeg ikke. jeg synes faktisk, jeg vil... jeg synes, det er tændt. Jeg skulle til at komme ind på en mundbinds-anekdote, men det er lige meget. Okay, den næste her. De skal meddele pædagogerne i deres børns daginstitutioner, at de har valgt at undlade vaccination. Nej, man skal bare prøve at høre, det er jo fuldstændig gakket det her. Man skal bare have lov til at lade være med at vaccinere, hvis ikke man vaccineres. Det er nok, at hvis man vil have noget flokimmunitet, ligesom i USA, hvor de lige pludselig... Det kommer selv, om man ikke vaccinerer imod den her meget almindelige udbredte sygdom. Det er noget andet, hvis det var, hvis det var polio, for eksempel. Ting, der gør slemme ting ved børn, for eksempel gør dem gennem lammelser og åndedrætsvanskeligheder og sådan noget. Men altså, når det er det her, der i virkeligheden ikke er særlig mange faktorer farligere end influenza, så er det virkelig som om at skyde krydsermissiler efter gråsbue. Det har ingen proportionalitet overhovedet. Alle, der er uddannet inden for økonomi og sådan, kan se lidt på skadevirkninger kontra det, man gør. Sådan afvejninger i forhold til forskellige pros and cons. De er jo helt op i det røde felt over, at man kan nogle gange vil optimere efter et tal og er fuldstændig ligeglad med alle de konsekvenser, det har. Men lad os se, hvad de ellers siger. Børns daginstitutioner for eksempel, at de har valgt at undlade vaccination, og ved et nyt udbrud i den region, hvor de bor, så skal de acceptere at få lagt restriktioner ned over sig, før andre i en lignende situation. For eksempel det her med at blive sendt hjem fra arbejde. Så hvis du er frisør, der arbejder i en eller anden salon, og der så kommer et udbrud mere, og vi ved jo godt, hvad et udbrud mere er, det er sådan en eller anden fuldstændig miserabel lille antal af mennesker, der ses smittet. Altså, så kan de jo selv bestemme, om folk skal hjem for arbejde eller ej. Sådan, ja, Hanne, derovre, du vil ikke vaccineres, du er sund og rask, men i Brønshøj, der er 15 kilometer væk, der kan vi se, at der har været et lille udbrud. Det vil sige, at fra at være 8 smittet om dagen, er der 16 smittet om dagen, eller sådan noget i den retning, så nu skal du hjem for arbejde, fordi ellers så passer du ikke på os andre. Det er jo rent udsagt temmelig ubegavet, vil jeg sige. Jamen, det er der god tid. For det første, så er det, vi ser frem på et tidspunkt, hvor Danmark er genvaccineret, og i hvert fald for befolkningen over 50 år. Vores gruppe. Det er stadigvæk meget vigtigt, at man holder den her flokimmunitet ved lige, sådan at man ikke risikerer, at der kommer små udbrud. Så man ikke risikerer, at der kommer små udbrud. Selv den mindste risiko er for meget, men du har ret i, skal vi ikke bare lade de her to grå det var de første 20 minutter af vores afsnit, så nu lader vi Marianne og Homeboy, de må sidde, de må blive siddende i deres sommerhus, og det, prøv at høre, afrunding er lige deres del der. De skal passe på, det er dem, der er i farezonen. Hvis ikke de har fået deres vaccination endnu, altså i øvrigt vaccinationerne, som jo viser sig, at man stadig godt kan blive smittet, men hvis ikke de må selv stå på skud for at få deres vaccination, og så må alle andre mennesker omkring dem godt lade være. Altså bare fordi, at de... Ja, vi har... We have made our points. Ja, og you have made det yours. Noget af det også, det tossede er, det er, at der ikke er nogen modsatrettede stemmer i det her indslag. Det er ikke sådan, at der er sådan en anden professor inde og sige, hey, der er andre ting at tage hensyn til, og jeg synes, de her to, de... Og kun lige Ulla, der havde skrevet et eller andet på Facebook. Ja, det er kun sådan Vox Populi-stemmerne, der sådan taler imod. Så får de her to tosser rigtig meget skærmtid, og det er vi bare vant til efterhånden.